Velkommen til Tarot på Dansk med John V. Og velkommen til endnu et tarot tips. Jeg har fundet nogle gamle tarot tips fra nogle rigtig gamle bøger. Og lad os prøve at se på endnu et. Det her handler om kærlighed. Og det går ud på, det er, at hvis du er i en eller anden form for en konflikt i dit forhold, der er en eller anden, der ikke kører i forholdet, noget der ikke kører som det skal. Og hvad er løsningen på det? Hvad går konflikten ud på, og hvad er løsningen, så man kan komme videre? Blander kortene, sådan som du plejer at blande. Tarotkorten skal jeg prøve, at man kan lade mig smide rundt med dem her. Og der er jo video her på kanalen også, hvordan det sådan er godt at blande kortene. Og jeg plejer at blande dem sådan her. Det gør jeg sådan mindst 3 gange. Og jeg siger her at blande kortene. Og så i stedet for at sprede kortene ud og trække nogle kort, lave et oplæg, så spørger jeg kortene, hvad løsningen er på den her konflikt i mit forhold, eller for spørgerens forhold. Og jeg finder de elskende i kortbunken. Og de 2 kort, der er på hver sin side af de elskende, det er løsningen på konflikten. Altså det er sådan nogle ting, som man skal have talt om der. Her har vi de elskende, og her har vi de 2 kort, som ligger ved siden af. Det er lidt en speciel måde at gøre det på, frem for at lave almindelige oplæg. Jeg tror, hvis man begynder på også at bruge tarotkortene på denne her måde, så er det også noget, der virker. Måske skal man lige have en opstartsfase til lige at vinde sig selv, men også universet til, at det er den måde, man også kommunikerer med tarotkortene på. Det her, det kunne måske handle om noget med at blive gift, noget religiøst, måske i hvert fald noget kirkeligt her. Det kunne være, at den ene har lyst til at blive gift, og den anden ikke har. Det kunne også handle om, at den ene gerne vil skilles, den anden vil ikke. Godt spørgsmål. Det her skulle gerne være løsningen på det. Vi ser også, at de elskende vender ret vendt. Det kunne også handle om nogle andre ting. Og så har vi 4 stave, som egentlig er et rigtig godt kort her. Man kan jo selv forestille sig alverdens kort, der kunne ligge her ved siden af. Og så kan man få en snak om det i forhold. En dybere samtale, gerne med nogle følelser på, tænker jeg. Og eller efter hvordan situationen er. Det er altså en måde, man kan gøre det på. Det her med, at i stedet for at trække kortene til et oplæg, bland kortene, sådan som du plejer at gøre, når du er færdig med det. Så i stedet for at sprede dem ud, så find de elskende, hvis det handler om kærlighed. Yes. Det ene, de begge 2 fra nogle af de gamle bøger, tarotbøger, meget gamle. Jeg synes, de er interessante alligevel. Det ene her, jeg ved ikke, hvor meget det sådan kan anbefale det, men nu fortæller jeg det alligevel. Det er, hvis du er ked af det, så kan du blande kortene, som du plejer. Indstille kortene på, hvad der skal ske. Stille de spørgsmål. Bland kortene, og så skal du igen finde nogle kort i bunken. Og det her, det handler om, hvor mange trin
du skal tage for at rette op på, at du igen bliver glad og er på rette kurs. Det er altså, hvis du er ked af det i en periode. Du skal finde kortet månen og kortet solen. Og de antal kort, der er derimellem, det er disse trin. Antal trin, du skal tage. Her har vi månen. Lægger vi dem her over, så ser vi, hvor mange trin det handler om her. I det her eksempel har vi solen her. Så det handler altså om 5 trin, som du skal tage, eller spørgeren skal tage, eller jeg skal tage, alt efter hvem der spørger her, for at man igen kommer på rette kurs. Jeg vil så anbefale, at man så kigger på, jeg tænker, at ideen er god nok, og så tænker jeg, så skal man kigge på de her 5 kort. Det står der faktisk ikke noget om i det her gamle tips. Det vil jeg nok tilføje. Kig på de her 5 kort. Hvad handler det om? Det man jo selvfølgelig kan risikere, det er, at der er måske mere end 70 kort, man så skal kigge på. Og det kunne blive et interessant oplæg, bliver det jo så til. Nu var der så kun 5 imellem de her 2, så her handler det altså om 5 trin, som for eksempel jeg skal tage, før jeg sådan igen kommer på rette kurs, så kan jeg så lave en analyse af de her 5 kort. Men hvad handler det så om? Jeg ved ikke, hvor meget det vil anbefale det her tip. Nu har jeg fortalt det alligevel. Jeg tænker, at det skal laves med jeg vil kalde et ordentligt oplæg. Det skal gøres på en anden måde. Jeg vil gerne vise et andet tip også. Og det handler om, det er måske mere relevant. Det handler om, at du skal finde dit fødselsdagskort. Og det kan man gøre på mange måder. Man kan måske gøre det meget præcis, men det handler også om et kort, du tænker på, som du sådan kan identificere dig med. Det kunne fx være bærenes dronning. Det kort, som ligger under bærenes dronning, skal vi have fundet. Fordi det er nemlig det, som er din nærmeste fremtid. Det er, hvad der kommer til at ske her lige om lidt. Måske i morgen og en uge frem. Måske en måned frem. Det er, hvad er det for en stemning, der ligger lige for. Det er også et gammelt tip fra en af de gamle tarotbøger. Så man danner altså kortene. Og lad os sige, at man identificerer sig med bærenes dronning. Så handler det om at finde bærenes dronning. Og når man føler, at man er færdig med at blande kortene på den måde, du plejer at blande det på, så er det så med at finde det kort, som du har valgt at identificere dig med. I det her tilfælde bliver det så bærenes dronning, som vi så ser, om vi lige kan finde her. Og det kort, der ligger under bærenes dronning, det er altså, hvad der kommer til at ske her i nærmeste fremtid. Hun var her. Godt. Så det er altså de to kort her, som der er i spil. Noget ubalance i at give og at modtage. Måske noget sanselig ubalance, hvor kortet ligger omvendt. Kan man bruge det til noget i det her tænkte eksempel? Det kan måske nok godt. Måske er det et fokus på, at måske er det sådan en reminder om, at man i det her tænkte eksempel skal være ekstra skarp i sine sanser, og måske det kunne være meditation på kortet her. Det at være i god balance mellem at give og at modtage, for eksempel. Det kræver jo først og fremmest en sanselig balance. Det kan være, måske er man elementet vand, hvis man har valgt det her kort, måske ikke. Men man skal huske sit eget element også, og her er det altså elementet jord, man måske
kan stå og være en lille smule i ubalance omkring i nærmeste fremtid. Så det kunne være en reminder om det, og så er man måske forberedt. Og man kan også gøre noget ved det. Og det skal man huske, når man lægger tarot kort og kigger på det her kig ind. Altså man kan lave tingene om. Det er muligt. Samtidig er det nemmere sagt end gjort. Men måske handler det om, det kunne være hvis man mediterer, kunne det være meditation på kortet her. Ja, husk der er live tarot hver uge her på kanalen, hvor du kan stille spørgsmål til mig og få svar, få lavet et oplæg. Her på kanalen, kig ind, når der er live tarot. Kig under fanen fællesskab. Der kan du som regel se, hvornår der er live tarot næste gang. Og indtil da kan du se en genudsendelse. Eller hvad med mere tarot-teori eller noget andet. Tak fordi du så med.